mest smukke, de mest perfekte minimåner med nuttet garnsnor, ven, jeg nogensinde har set. Det er ikke, hvad de er. De er medaljerne til vores første store børnehavekonkurrencer nogensinde. Jeg elsker konkurrencer. Hvilke slags konkurrencer? Masser af forskellige slags. Men vi har brug for nogen til at dømme og uddele medaljer. Kaldte nogen på den store konkurrencedame. Miss Arbo er navnet, og jeg er i spil til mange konkurrencer. Sikke en perfekt måde at tilbringe endnu en stjernedag på Rainbow Kindy. Kvæk, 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 moo! Kvæk, moo! Kvæk! Marshmallow vinder første runde. Og nu, højeste dyrelyd. Det vil jeg aldrig kunne konkurrere med. Donatina vinder runde to. De er virkelig skinnende. Er de for tunge for dig? Måske kan jeg holde en af dem. Tak, Peppermint, men jeg kan holde dem alle sammen. Jeg elsker, elsker, elsker at vinde. Alle de konkurrencer har gjort mig tørstig. Værsgo, Kitty Register. Tak, Peppermint. Hvor mange medaljer vandt du? Ja, faktisk ingen. Måske er jeg alligevel ikke særlig god til konkurrencer. Ikke god til konkurrencer. Det er det skøreste, jeg nogensinde har hørt. Og jeg har hørt Donatina sige mange skøre ting. Men jeg kan ikke være god til konkurrencer, for jeg vandt ikke nogen af dem. Hvis min mening har vægt her, så tror jeg ikke, det betyder noget. Konkurrencer handler ikke om at vinde. Gør det ikke? Det er rigtigt. Hvis du har det sjovt, betyder det, at du gør det godt. Har du haft det sjovt med konkurrencerne? Jeg har haft det rigtig sjovt. Så er du god til konkurrencer. Runde 37. Gætter grimasser. Det handler om at fortælle noget, uden at sige et eneste ord. Hvis de andre kan gætte det, vinder du. Marshmallow begynder. Dit ord er... En sten! En person! En pirat, der er forbandet af en heks, så hun ikke kan bevæge sig! Det er en... Ingen taler i gætter grimasser. Marshmallow er ude. Det var sjovt at gætte. Den næste er Peppermint. Lad os se. Dit ord er... En kæmpe hoppende syltet agurk på en fjeder. En kanin! Ja, jeg mente også kanin. Det her er så sjovt. Regnbuetastisk, Peppermint. Du er så god, at det er din tur igen. Trappe! Jeg kunne lege det her hele dagen. Jeg har en idé. Kom alle sammen. Vær med, når vi laver masser af gæt og grimasser. Masser, grimasser, gæt en grimasse. Masser af grimasser. Nu skal du gætte. Hvad laver Peppermint? Sagde du svømning? Det er rigtigt. Hvad laver Jessie-cake? Hørte jeg laver en kage? Regnbuesmukt. Det er super godt gættet. Ved du så, hvad Donatina laver? Det gør jeg heller ikke. Jeg leger bælgende krabbe. Hun sagde det! Krabbeles! Os dig. Dans med os. Hop op og vær boblende. Oh,
Hey!